Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Det er i dag vores tredje sidste lektion i forbindelse med Ramadan måned. Og som vi talte om, som Allahs profet sallallahu alaihi wa sallam har fortalt os, denne velsignelse i form af Ramadan måneden består af 3 faser. Denne vind, som begynder at blæse, når Ramadan indtræder, og bliver kraftigere og kraftigere, bliver til en storm af tilgivelse, og den fortsætter med stærkere, og er snart på vej ind i den sidste fase, hvor den bliver til en orkan, hvor den blæser med frigivelse for helvedes ild. Så i den forbindelse har vi arrangeret det sidste foredrag omkring frigørelsen for helvede. Og profeten sallallahu alaihi wa sallam har fortalt os, at der ikke er nogen mennesker, der kommer i paradis på grund af deres handlinger. Der er ikke nogen mennesker, som på dommedagen kommer i paradis, som slipper for at komme i helvede på grund af hans gode gerninger. Så har bare spurgt jer, Rasulullah, hvad så? Profeten sallallahu alaihi wa sallam sagde, at enhver, som kommer i paradis på grund af Allah subhanahu wa ta'alas nåde, Allahs gunst over ham, og han sagde endda sådan om sig selv. Det er en anden ting, at man nogle gange hører om forskellige beretninger, hvor der optræder forskellige handlinger, og hvilket man hører, at der er en person, der udførte denne handling, så Allah tilgav ham. Det er for at vise forskellige handlingers fortrinligheder, og at fortælle, at den her handling bliver oversat til et mellemled, som gør, at Allah subhanahu wa ta'ala han udviser noget overfor ham. Men det, at der er nogen, der kommer i paradis, skyldes udelukkende Allah subhanahu wa ta'alas nåde over menneskene. Og den nåde af Ramadan måneden et meget stort eksempel på, at Allah subhanahu wa ta'ala han sender menneskene den slags eksempler på sin nåde, som tilsammen blot udgør 1% af den nåde, som Allah subhanahu wa ta'ala på dommedagen skal udvise over for menneskene. Som hans profet sallallahu alaihi wa sallam har fortalt os, så alt den nåde, som er i skabelsen lige nu, alt den nåde, som er mellem forældre og deres børn, i profeters hjerter til deres folk, i Allahs gode menneskers hjerter til den her umma. Hvis man lægger alt den nåde sammen, så er det kun 1% af den nåde, som Allah subhanahu wa ta'ala har udtrykt. Og 99 dele
de resterende 99 dele, det vil Allah subhanahu wa ta'ala bruge på dommedagen til at få sine syndige slaver ud af helvede, til at lukke dem ind i paradis. Så det er et eksempel på Allah subhanahu wa ta'alas nåde, og selvfølgelig så selv den her fordeling i 100 dele, 99 dele til den ene side, og 1 del til den anden side. Selv den her fordeling er kun for at forklare mennesket, for Allah subhanahu wa ta'alas nåde kan heller ikke opdeles i 100 dele. Fordi den er uendelig stor, den har ingen grænser, man kan ikke opdele den, sige det her, det er Allahs nåde. I den forbindelse kommer der i et koranvers, i Surat Al-Imran, vers nummer 185, for hvilken jeg har reciteret en lille del. Hvor i Allah subhanahu wa ta'ala han siger, at kullu nafsin dha'iqatul maut. Enhver sjæl, som er kommet på jorden, er kommet for at forlade jorden igen. For jorden er kun en mellemstadie. Og sådan som de lærte fortæller sig, maut, det betyder ikke andet end al-intiqalu min darin ila darin akhar. At maut, det betyder, at man går fra en verden til den næste verden. Så i den forstand er det ikke nogen ab, det er ikke nogen fejl, det er ikke nogen defekt, men at enhver sjæl skal dø. Enhver sjæl forlader jorden. Det er det, død betyder, at man skal videre herfra. Og innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah. Og Allah subhanahu wa ta'ala han siger, at kun enhver person vil modtage fuldkommen belønning for det han lavede på dommedagen. Alt det som han gjorde, i den belønning som Allah subhanahu wa ta'ala giver ham, vil der ikke mangle noget. Der er ikke noget af det som går tabt, som ikke vil være til stede. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Så den person, som slipper for at komme i helvede, وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ, og i stedet bliver sendt i paradis, فَقَدْ فَازَ, han har sandelig vundet. Han har vundet. Han har opnået en sejr. فَقَدْ فَازَ. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Og den her dunya, hvad er den? Hvad er dens liv? Hvad er dette ophold og dens goder? Andet end midlertidigt bedrag. Mata'ul ghurur, en nydelse, som er bedragerisk, som ikke holder. For det som ikke holder, det som ikke er stabilt, er ikke til at stole på. Det midlertidigt ser godt ud. Kalder til evig lykke, men kan ikke levere det. Fordi jorden kan ikke levere evig lykke til nogen. Fordi jorden kan ikke give garanti for sin egen eksistens. Og Allah subhanahu wa ta'ala fortæller os netop, at den vil også ophøre. Der er kun 2 stationer, 2 steder, 2 hjem, som er evige. Og det er enten de folk, som kommer i helvede, eller det sted, Allah subhanahu wa ta'ala han har skabt for sine slaver, som anerkender ham, som er lydige over for ham, nemlig paradis. Og det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala han fortæller os, at det er den største sejr, man kan opnå. Og de lærte har fortalt, at her i nævner Allah subhanahu wa ta'ala 2 ting. Han siger ikke bare, at de kommer i paradis, at det er en sejr. For det er i sig selv at undslippe helvede, komme udenom det, det er i sig selv en sejr. Og det at komme i paradis, er så en sejr ovenover. Det er 2 forskellige ting, som bliver opdelt for at vise Allah subhanahu wa ta'alas nåde. Ligesom det kommer i beretninger, at når en person han dør, så hvis han var vantro, hvis han ikke troede på Allah subhanahu wa ta'ala, så bliver han først vist i sin grav. Det hjem Allah subhanahu wa ta'ala har gjort klar til ham i paradis. Han bliver vist rundt der. Se, her skulle du have boet. Alt det her var dit. Det havde jeg skabt kun til dig. Du kunne lyde de her velsignelser. Du kunne bestemme over det her jord. Der var så mange slaver, så mange tjenere, så mange lydige folk.
Der var så mange fans. Så stort et stykke jord, og som I har hørt mange gange. Så den sidste mand, som kommer i paradis, efter at han har været i helvede og afsonet sin straf, det stykke jord, han får i paradis, det som han for evigt skal være konge over, det er 10 gange større end dunia. Så selv hvis en mand han formår at bestemme over hele jorden, så den sidste mand, der kommer ind i paradis, hans sted, det sted Allah giver ham, det er 10 gange større end det her. Og der vil ikke være noget i det jord, som han får, som er skrøbeligt. Der vil ikke være nogen mennesker, som udadtil er med ham, men inderst ikke kan tåle ham, som ikke kan fordrage ham, som venter på, at han dør, så de kan overtage posten. Så den sorg, som den her mand han får ved at se sit hjem, de lærte har fortalt, at hvis han derefter ikke kom i helvede, hvis han derefter ikke blev vist helvede, så det er straf nok for ham, at han bliver vist sit hjem i paradis. Og det bliver taget fra ham, og han får at vide, at det bliver givet til en anden. Du har afvist det her. Derefter bliver han vist i sted i helvede. At det sted, som du kan vente på nu, mens du er i din grav, så kan du se frem til, at du for altid skal bo her. Og det vil være en straf, ud over den straf, som han har fået ved at se sit hjem i paradis gå tabt. Og på samme måde, så den som kommer i paradis, den som er troende, når han kommer ned til en grav, så berettes det, at så bliver han vist først det hjem, som var klart for ham i helvede. Det sted, som han kunne have kommet hen, hvis det var op til hans handlinger, hvis det var op til hans egen, hvad han kunne opnå, hvad han var værd, så var det hans sted. Og når han ser det sted, og han så får at vide, at du kommer ikke her, Allah subhanahu wa ta'ala har tilgivet dig. Han har beskyttet dig imod dette hjem, dette jord, dette sted. Så den glæde, som den her person han får, hvis ikke han fik paradis bagefter, så det vil være mere end løn nok for ham til alt det, han har udført af gode gerninger. Den glæde, han får, når han, den lykke, som opstår i ham, når han indser, at han slap for at komme ind. Hvad det var, han slap for. I dag er det svært for os at forestille os det her. Men hvis en person han kom løbende efter en med en lille tændstik, og holdt ham med brænder, så siger hvad han gør for at komme væk derfra. Nej. Men når han bliver vist det hjem, det sted, som han kunne bo, som han kunne have beboet for altid, og Allah så fortæller ham, det er det, som jeg har tilgivet dig for. Det er det sted, jeg har beskyttet dig imod. Så den glæde, som han får, den kan man ikke sammenligne med noget som helst på jorden. Og derefter så bliver han vist sit hjem i paradis. At det er så det, Allah har gjort klar til dig. Så på den måde er det dobbelt lykke for ham, den som kommer i paradis. Og det er det, Allah omtaler her, 2 del. At den som undgår, den som slipper for at komme i helvede, det er også en sejr. Det er en stor del af sejren. Og så det, at han kommer i paradis, det er lykke ovenover. Profeten sallallahu alaihi wasallam fortalt, som Mufassirin har kommenteret med dette vers, at han fortalte sahaba, at mawdi'u sawtin fil jannah khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hvis der er en person, som kunne få så meget sted i paradis, som stedet, hvis man lægger en pisk på jorden, så meget sted man har, så meget en pisk fylder. Det er en ting, som der nok var til stede der og de. Derfor sammenligner han. Det kunne være en anden eksempel på så meget som den her telefon, den fylder, når den ligger på bordet. Den som får et sådan sted, khairum min ad-dunya wa ma fiha, det er bedre end hele dunya og alt hvad der findes på jorden. Det er det lille stykke sted, som Allah har gjort klar i paradis. Og hvis ikke I tror på det, Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger, Iqra'u in shi'tum. Hvis ikke I tror på det, så læs det her vers. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَادْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. At den som undslipper helvede og kommer i paradis, han har bestået. Det brugte han som bevis på det her, profeten sallallahu alaihi wasallam. Og så sagde han, som det berettede sig i Muslim, at فَمَنْ أَحَبَّ أَنْ
en yuhzaha anil nari for yudkhul al-jannah. Den person, som ønsker, at han skal slippe for helvede, og den, som ønsker at komme i paradis, lad ham gå sin død i møde i den tilstand, at han kun tror på Allah subhanahu wa ta'ala, han kun tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala, og han tror på dommens dag. Og lad ham møde folk i den tilstand, at han ønsker for folk, for andre mennesker, som det han ønsker for sig selv. Det er det, som profeten sallallahu alaihi wasallam kommenterede. Den, som ønsker at opnå det hjem, og slippe for det andet hjem, lad ham dø med iman, og lad ham møde folk i den tilstand, at han ønsker for dem, som han ønsker for sig selv. Og det er fuldkommengørelsen af en persons iman. Iman har to ting. Der er to dele i iman i islam. Det ene er menneskets forhold til Allah subhanahu wa ta'ala. Og det forhold bliver belyst i første del, at lade ham dø med iman på Allah subhanahu wa ta'ala og troen på dommedagen og den sidste dag. Og den næste del, hukukul ibad, den del, som har med mennesket at gøre, alle hans rettigheder over for mennesket, det er den del, Allah subhanahu wa ta'ala belyser i anden del af verset. At lade ham møde menneskene på samme måde, som han ønsker, at de møder ham. Lad ham behandle dem, som han ønsker, at de behandler ham. Det er den del, anden del af islam, som er hukukul ibad, menneskenes rettigheder over for hinanden. Og de rettigheder betyder en stor del for os i vores søgen efter og stræben efter paradis, i vores stræben efter at slippe for Allahs straf. Så i dag, nu vi har talt om de sidste par gange, om menneskets forhold til Allah subhanahu wa ta'ala, om tilgivelse om dobber, så vil vi se lidt på de egenskaber, som primært om menneskets forhold til hinanden at gøre, som de lærte har nævnt, i lyset af profeten sallallahu alaihi wasallam hadith, som kan være afgørende for menneskets endelige destination, eller i hvert fald midlertidig destination på dommedagen. Profeten sallallahu alaihi wasallam blev spurgt om najah, om befrielse, om tilgivelse, hvordan man slipper for straffen og består på dommedagen. Og profeten sallallahu alaihi wasallam har svaret, amsik alayka lisanak. Hvis du ønsker, at Allah subhanahu wa ta'ala skal tilgive dig, så er det pålagt dig, at du beskytter din tunge. Det berettede en anden hadith, at profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, at de allerfleste synder, som et menneske udfører, som Banu Adam udfører, det sker fra hans mund. Det sker med hans tunge. Det er de største synder, han udfører. De fleste, han udfører. Det er ikke nogen, han gør ved at gå hen til nogen. Ved at udføre en eller anden svær handling. Ved at gøre noget. Ved at gøre noget med sine hænder, sine fødder og andre lemsdele igennem sine penge. Men det er det, han gør med det, som han føler sig allermest i sikkerhed overfor. Det er det, hans tunge. Det, som han bruger uafbrudt. Til den grad, profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, man samata najah, at den person, som tiger stille, han er sikker på at bestå. Men så stor er forholdet mellem de mennesker, som kommer i helvede, udelukkende på grund af deres mund. Så stor en procentdel, at profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, at hvis det lykkes en person at være stille, så kan han også være sikker på, at han er bestået. Man samata najah. Så det er den første ting, han fortæller os i najah, at beskytte den her tunge. Wal yasaka beituk, og lad dit hjem være tilstrækkeligt for dig. Det som Allah subhanahu wa ta'ala har givet dig, det som du har fået af Allah subhanahu wa ta'ala, vær tilfreds med det, er pålagt dig, hvis du ønsker Allahs tilgivelse, at du er tilfreds. Og hvis man ser på en anden hadith, så betyder det også, at det som Allah subhanahu wa ta'ala har givet en person i sit hjem, ens ægtefælle, at en person er tilfreds med det, i stedet for at søge på trods af det udenfor. Og det sidste profet sallallahu alaihi wasallam sagde, Wabbi ala khadiyatik. Lad den her person græde over sine synder. Og lad ham bruge sin tid på at græde over de forkerte handlinger, han udfører. Så i den her hadith nævner profeten sallallahu alaihi wasallam 3 ting,
At man beskytter sin tunge. At man er tilfreds med det, som man har fået i sit hjem. At man ser indad nogle gange. Også ser på, hvad der er i ens eget hjem. Når man ser på, eksempelvis når en person han sidder og ser et blad, et reklame, så ser han på alt det, han kan få. Men hvis han prøver at vende blikket, luk for den her reklame, og i stedet se i sit eget hjem og se, hvad Allah SWT har givet ham, og se på, hvad folk ikke har fået, så der opstår tilfredshed i den her person over det, som Allah SWT har givet ham. Og at den her person, han tænker over og funderer over sine synder i massevis, og ikke kun tænker over dem, græder. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, græd når du gør dua, så græd i massevis. Og hvis ikke det er muligt, at du kan græde, du kommer til at græde naturligt, så kan du i hvert fald gøre det forsætligt. Til den grad anbefaler profeten sallallahu alaihi wasallam, at man er ydmyg i sit forhold til sine synder. Ikke at man praler med sine synder, at man gør andre mennesker til vidner på sine synder, sådan som det er udbredt i dag. Hvis en person han skal til at lave noget forkert, så skynder han sig at skrive på Facebook, jeg skal til at lave den her haram handling. Så I alle sammen kan vidne på, at jeg har gjort det her. Skulle det ske, at jeg fik tilgivelse, så kan I komme løbende efter mig. Nej, vi bevidner, at han har udført den her handling. Det kommer i Hadith, at Allah SWT vil vise en person hans handlinger på dommedagen. Han vil få ham til at indrømme alle de her handlinger. Har du udført det her? Ja. Den her handling, ja. Den her handling. Og efter at Allah har vist ham alle hans handlinger, så vil han stille ham et spørgsmål. Er der nogen, der fik kendskab til de her handlinger? Så i Hadith, Allah SWT vil sige, er der nogen, der fik kendskab til, at du gjorde alle de her handlinger? Jeg siger nej. Folk troede meget bedre om mig, end jeg var. De vidste ikke, at jeg gjorde alle de her ting. Allah SWT vil sige til ham, hvis jeg har lagt slør over for dine handlinger på jorden, mens folk levede og havde et forhold til hinanden, som talte om afgørende, hvorfor skal jeg offentliggøre den i dag? Så jeg har skjult alle dine synder, og jeg tilgiver dig i stedet for. For det er mellem mig og dig. Så de handlinger, som mennesket har med Allah SWT, det er det, man skal, ikke at han ikke skal frygte dem, men hvis man sagde, at han burde frygte dem mindst, for Allah han er den mest nådige. Og han er i hvert fald meget, meget mere nådig end menneskene er. Allah SWT skal nok tilgive os vores synder og fejl. Men der er ingen garanti for, at menneskene, hinanden, vores venner i dag, som vi gør vidne til vores haram handlinger, at de skal tilgive os. Det berettes, at når en person han kommer i paradis, hvis hans ven kommer i helvede, så vil han bevidne, at vil sige, Allah, retfærdighed, du snakker om retfærdighed. Jeg har udført den her handling sammen med den her person. Jeg kommer i helvede for den, han gør ikke. Indtil han slipper ham med sig i helvede. Til den grad, fordi at han delte sine haram-handlinger med ham. I dag ser man det ikke som en stor ting. Hvis man holder nogen kær, så fortæller man ham, jeg har udført den her handling, jeg har gjort sådan her. Bare det, at man skal stille et spørgsmål, når man kommer og spørger om noget, så starter man med at fortælle alle sine haram-handlinger. Hvis man siger det til nogen i dag, skal du ikke praktisere, skal du ikke komme tæt på Allah, så uden videre, så slynger han ud, jamen jeg er sådan en, jeg laver den her handling, jeg laver den her handling. Så jeg er ikke god nok. Selv den her ting, en stor synd er en årsag til, at folk kommer i helvede på dommedagen. Det er det, som man udfører. På samme måde har profeten sallallahu alaihi wasallam advaret os imod. Men når der er en, der har forladt jorden, så lad ham være nu. Der er ingen grund til at bore i hans handlinger. Det er som at folk ikke nåede at få kendskab til, mens han levede. Hvorfor skal I åbne op for det nu, hvor han har forladt? Hans arbejde, hans forhold til jer er afsluttet her. Så lad ham være, lad ham gå i fred nu. I stedet for, at efter han er død, så gør I det slemt for ham. Gør I helvede vejt for ham. Ligesom det kommer en hadith, at profeten sallallahu alaihi wasallam, han sad sammen med sine sahaber, og der kom nogle mennesker gående forbi med en død, med et lig, som de skulle begrave. Og da de kom gående, så folk, der så det her lig, den her døde person, de begyndte at bagtale ham, snakke dårligt om ham. Han var sådan og sådan. Også de andre døde, ham der plejede at snyde folk. Ham der drak alkohol, ham der gjorde sådan. Ham der også stor en løgner. Og profeten sallallahu alaihi wasallam lyttede til det her. Og så sagde han, wajabat. Laqad wajabat. Lidt tid efter, så kom der en anden bog. Og folk, de begyndte at lovprise. Subhanallah, han var rigtig god. Han var from. Han var virkelig
sand muslim, troende, praktiserende, et godt menneske, fantastisk menneske. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, wajabat. Derefter så spurgte sahaba, profeten sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, der kom 2 lige forbi. 2 afdøde blev båret forbi her. Og til begge 2 sagde du, det er blevet wajib. Det er blevet nødvendigt. Det er blevet nødvendigt. Men hvad er det, du ser, der blev nødvendigt? Og profeten sallallahu alaihi wasallam plejede at se de her ting med sine øjne. Han så de her ting foran sig. Og han kommenterede det. Han sagde, at den første kom forbi. Så kom englene. Og de var ved at overveje, hvad de skulle gøre med ham. De skulle til at undersøge det. Men så begyndte folk at nedgøre ham. De begyndte at aftale ham for at offentliggøre hans sønner. Allah subhanahu sagde, at de her mennesker på jorden, det er mine vidner på jorden. Hvis de har bevidnet, jamen så er det afgjort, så behøver I ikke at se mere på sagen. Helvede er blevet vejt for ham. Folk har afgjort det. Så kom den anden, og englene kom på jorden for at afgøre, for at se, hvor de skal tage med. Og da folk lovpriste ham, så Allah subhanahu han sagde, hør på, hvad mine vidner på jorden siger. Disse mennesker, disse slaver, det er mine vidner. Det er jo deres forhold, indbyrdes forhold, jeg skal dømme, som I skal dømme. Og I kan høre resultatet på deres mund, hvad de siger om ham. Så siden de lovpriser ham, så hører jeg har tilgivet ham. Så derfor er paradis blevet vejt for ham. Vi kan se det, hvordan disse ting, når vi snakker om frigørelse for helvede, så snakker vi om fortrinlighed og hadis, men så går vi. Men det er bevidst, at jeg tager de her beretninger, som fortæller os konkret forskellige handlinger. Ikke at vi kun overordnet set snakker om dopper, når man skal bede om tilgivelse. Så man kan få en forståelse for, hvilke små ting, som tilsyneladende er små ting for os. Ting uden nogen særlig værdi. Ting, som vi gør almindeligvis, kan være med til at få en person i helvede og paradis. Så det er menneskenes forhold, det forhold, som menneskene har. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, i tråd med den anden hadith, som vi hørte, at den person, som kan garantere mig 2 ting, hvis han giver mig garanti for, at han bruger de her 2 ting, i henhold til sådan, som jeg befaler ham, sådan som jeg vil, som jeg har fortalt ham, så garanterer jeg ham, at han kommer i paradis på dommedag. Jeg lover ham et stykke sted paradis, og jeg lover ham, at han ikke kommer i helvede. Det viser, som han reciterede lige før i Nashid, at Allah subhanahu har givet profeten sallallahu alaihi wasallam ikhtiyar. Ikhtiyar betyder autoritet. Hvis profeten sallallahu alaihi wasallam ikke havde autoritet, så vil han ikke gå rundt og dele paradis ud til folk og sige, du har garanti på det her. Jeg giver kun garanti på noget, som jeg selv bestemmer over, som jeg selv har magt over. Og hvis jeg ikke engang selv ved, om jeg kommer derind eller ikke. Jeg ved ikke engang, om jeg selv har det her. Jeg lover en person plads i paradis, men jeg ved ikke engang selv, om jeg kommer derind. Men sandheden er, at Allah subhanahu har skabt paradis i profeten sallallahu alaihi wasallam. Men hver som knytter sig til ham, han kommer i paradis. Og derfor så kunne profeten sallallahu alaihi wasallam tildele folk paradis, love dem, garantere dem. Når man ser på ordlyden i den her hadith, har de lært det, pointere det her. At bemærke, det er ikke en lille ting, det er ikke noget, en almindelig person bare kan gøre sådan. At jeg garanterer dig paradis, hvis du bare garanterer mig de her 2 ting. Hvilke 2 ting er der, Rasulullah? Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, det som er mellem dine kæber, og det som er mellem dine ben. Det som er i din mund, din tunge. Det som Allah subhanahu har lagt bag så mange låse, så mange vægge, han opstillede en mund. 32 tænder har han pakket det ind imellem, at når du åbner den for at kunne komme ud med, det han har låst det er en farlig ting. Ørerne har ikke sådan, fordi de er mest skadelige for mennesket. Øjnene, når han giver os en vippe, en gardin, vi kan trække ned på et øjeblik. Og det som er et øjeblik, og det er, når man er vågen. Som standard, så er de åbne. Det viser, selvom de er farlige. Man udfører en masse forskellige synder med sine øjne. Og så har Allah subhanahu givet os et gardin, vi kan trække for. Men som standard er de åbne, når man er vågen. Hvis man ser på naturen, anatomien, den måde, som Allah subhanahu har lavet munden på, ja, den skal også åbne den. Så for at tale højere, for at nogen kan forstå ham, så skal han også fjerne sine tænder og adskille dem fra hinanden. Og så kan han snakke. Det er for at minde ham om at passe på. Det beskyttede det, som er der.
Du skal ikke misbruge det, du skal ikke anvende det uden omhu. Det berettes om visse sahaber, de gik med sten i munden. De havde sten i munden, at når de skulle til at tale, så for at bevæge tungen, for at danne nogle ord, for at formulere nogle sætninger, så mærkede de der sten. Og så kom de i tanke om, at vi skal passe på, hvad vi siger. For den her tunge, som vi føler os rimelig tilfreds med, som er vores bedste ven, som vi bruger til at forsvare os selv, som er vores redskab til at få, hvad vi ønsker, og til at afvise det, vi ikke ønsker. Til at tale med omverdenen, til at kommunikere. Men det kan også godt gå hen og vise sig at være din værste fjende på dommedagen. Så de to ting, profeten sallallahu alaihi wasallam omtaler. Og der er mange forskellige hadith, hvor i profeten sallallahu alaihi wasallam har omtalt den slags konkrete ting, som er afgørende for en persons, som kan være afgørende for, at Allah subhanahu wa ta'ala han tilgiver ham, eller straffer ham på dommedagen. Og i den forbindelse, så vil jeg nævne 10 kvaliteter for jer, som der blev udvalgt. Som ikke hvem som helst har udvalgt. I hele islam 10 egenskaber, som Sayyidina Sheikh Al-Ghawsul Azam Abdul Qadir Al-Jilani Al-Baghdadi radiyallahu ta'ala anhu har nævnt. Og som ikke kun han har nævnt, Mujaddid Al-Fsani, Imam Rabbani, Imam Ahmad Sirhindi, Faruqi rahmatullahi ta'ala alayhi, har også nævnt præcis de her 10 egenskaber i Maktubat. At de her mennesker, som havde forstand på islam, det siger, vi har set ind i islam. Det var som om, de havde islam foran sig, som en fysisk ting. At de kunne fortælle os ud fra deres erfaring, at det er det her, som kommer til at være tungt på dommedagen. Det her, det vil fylde meget på vægtskalaen. Det her, det vil fylde meget. Så når de fortalte os 10 egenskaber, og så Sayyidina Sheikh Al-Ghawsul Azam radiyallahu ta'ala, han siger, at det er persons gudfrygtighed, hans fromhed, kan ikke være komplet, før de her 10 egenskaber ikke er en del af ham. Han ikke gør de her 10 egenskaber først for sig selv. Så skal han ikke tro, at han har opnået gudfrygtighed. Så skal han lade med at tilskrive gudfrygtighed til sig selv, hvis han mangler de her 10 egenskaber. Så de her 10 egenskaber, det bør vi notere os i forbindelse med dagens oplæg omkring frigørelse fra helvede. Men der er store håb om, at den person, som gør de her 10 ting til en fast del af sit liv, at Allah subhanahu wa ta'ala, at han går ham i møde med tilfredshed og med tilgivelse. Den første ting, han nævner, han siger, hifzul lisan anil riba. At en person, han beskytter sin tunge, sin mund, imod bagtale. لقوله تعالى عز وجل, fordi Allah subhanahu wa ta'ala har sagt i Koranen, وَلَا يَغْتَبْ بَعْدُكُمْ بَعْضًا, at lad ikke nogen af jer bagtale af hinanden indbyrdes. Den første ting, Allah subhanahu wa ta'ala har i dette Koran været sammenlignet bagtale med det, at en person, han efter at hans bror han er død, og hans lig er rådnet, så tager noget af hans kød, og begynder at spise det råt. Er der nogen, der kunne tænke sig den her iftar i dag, at tage sin bror, og når han er død, og han er rådnet og risnet, og ligger der og stinker og lugter, og folk de farves af ham, at han så tager en kniv med, slagterkniv, går ind og skærer halsen af på ham, og bryder sin faste med det her. En sallallahu alaihi wasallam har forklaret os den slags eksempler for, at der skal opstå had i os til den her handling. Og hvis man ser på, hvad det er, der udfører den her handling, så er det ikke noget eksternt. Det er ikke noget fremmed, det er ikke noget fjernt. Det er det, som vi har lettest ved at bruge, det som vi anvender uden at tænke os om vores mund, vores tunge. Det er den første søn, han siger, at beskytte jer selv imod det her. Og det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han beskriver det med det her. Og også en visdom i det her. At en persons iman, den bliver først komplet, når han begynder at tage afstand fra disse harame handlinger, på samme måde som han tager afstand fra sådan de her ting. Han skal ikke træne sig selv for at tage afstand til sådan kød, eller til afføring. Men disse harame handlinger er for ham blot nogle grænser, han ikke skal overtræde. Men Allah subhanahu wa ta'ala, han vil, at man får sådan en had til de her handlinger, at ens iman bliver først komplet,
ens afstand til de her handlinger, når man naturligt forarves, distancerer sig selv fra den slags handlinger, og føler sig selv beskidt, som hvis det er, at en person, han sidder i stedet, der er en afføring foran ham. Hvordan er han? Hvad er hans tilstand? Det er først der, han vil gøre noget ud af at gøre sig selv ren. Det berettes en beretning om Auliya, at der var en wali, som blev inviteret til walimer i stedet. Så han tog derhen. Og da han kom derhen, så var maden forsinket. Så han sad og ventede. Han tænkte, der sidder der muslimer. Og for et øjeblik, så lyttede han til, hvad de sagde. Hvad de snakkede om. Han tænkte, muslimer, de sidder sammen med mig. Lad mig høre på, hvad de snakker om. Der er noget færdigt i det her. Jeg kan lære noget fra det her. Den ene, han bagtalte en anden person. Og det er en islamisk problemstilling. At beskytte sig selv imod bagtale betyder ikke, at man ikke skal lægge mund til det. Det betyder også, at man ikke skal lægge øre til det. Begge dele. Og faktisk den, som kommer med øret, han er værre end den, som kommer med munden. Fordi den, som kommer med bagtalen, den, som skal anvende sin mund til at bagtale, han kan ikke få afsat det her, indtil han finder et eller andet øre. Og i dag så øjne også, og fingre. Fordi vi skriver, og vi læser. Men der skal nogen til at læse det her. I ved selv, at man skal bruge noget publikum. Der er ikke alle publikum, ikke ens. Men nogle er så kedelige, men de gider ikke at høre om andres liv i tiden. De gider ikke høre om, hvem der er blevet gift med hvem. Hvem der har købt ny bil. Hvem der er dumpet, og hvem der fik skæld ud, og hvem der blev taget, og det ene eller andet. Det er bagtalt. Den, som lytter til det her, han har udført minimum lige så stor en haram-handling, som den, som snakkede. Altså den her wali, han lyttede til det her, så rejste han sig op i vrede. Og så løb han væk derfra, løb hjem. Løb ud i skov, kunne ikke styre sig selv. Han var ked af det. Han tænkte, jeg blev uren. For det her måneders Auliya, de anvender, de renser deres sjæl. De udfører dødsgear. I nu kommer Gud morgen aften, for at de her indre spejle hjerter bliver rene. Og hvad hjælper det så, at i nu kommer Gud morgen aften, som er deres kvaliteter, der nævner i Koranen, af disse mennesker, de kalder på mig morgen aften. Det er Auliyas egenskaber. De nu kommer Gud så meget i Allah, at hvis der er nogen, der ser på dem, kommer han også til at tænke på Gud. Men hvad hjælper al den her renselse? Hvad hjælper al den her, der sker? Hvis du så kommer med et fuldt blankt pudset spejl ind til nogen, og han tager en klump afføring og kaster på det, så er det forfra. Han blev så irriteret. Han gjorde dopper og græd. Jeg tænkte, hvad har jeg gjort? Han så på sine handlinger. Han så hele sin, granskede alle sine handlinger og sine dage. Jeg tænkte, hvad er det, der er skyld i det her? Han kunne ikke få ro. Han tænkte, hvad er det, der er skyld i det her? Jeg skal ikke kun gøre dopper. Men en sand dopper, som vi har talt om, består ikke kun i, at man går væk fra en handling. Det består i, at man skærer roden til den handling af. Så han tænkte, hvad er roden til det her? Hvad er årsagen til, at jeg blev uren? At jeg skulle finde mig i det her? Men han kunne ikke komme frem til noget andet. Han kan ikke give sharia skylden. En muslim kunne ikke forestille sig at drømme om at sige, det er islams skyld, jeg tog til walima og det sunnah. Han sagde, nej, det er den her maveskyld, den var sulten. Den skulle have mad, den førte mig derover. Hvis nu jeg ikke havde et behov, men det er ikke sikkert, at jeg havde sat mig for at spise. Jeg var jo kommet, jeg kunne også være gået hjem igen. Jeg var mødt op. Jeg havde udført min pligt. Men hvorfor blev jeg siddende? Jeg skulle have noget at spise. Og derfor vil jeg straffe mig selv. I 3 dage vil jeg ikke indtage noget som helst. Og når den her mave, den skriger, den græder, så vil jeg sige til den, at så pas på næste gang. Jeg skal ikke gøre mig uren. Det ødelægger mit arbejde. Det er den balance, de her mennesker havde i deres liv. At det ikke kun er, at man i nu kommer en løsmund, og der lader, at man renser den her. Men at man så beholder den ren, og forstår, at det her bagtale, det er afføring, det er urenhed, som kommer på ham, når han kommer på en sjæl, som gør det helt urent igen. Så den første kvalitet, at hifzul lisan anil riba, og thani, og nummer 2, store sheikh, al-ijtinabu an su'i dhan, at han beskytter sig sind imod dårlige formodninger over for andre mennesker, over for andres handlinger. At han beskytter det, han har inde i. Den oversætter den tolk, som er inde i ham. Hvor i hans øjne de bevæger sig. Så dens opgave er at oversætte det til sprog. Til sindets sprog. Ligesom en kommentator, en fodboldkommentator.
hvis opgave er at fortælle folk, hvad der sker på banen. Så det her sind, det er det, som oversætter alt, hvad der sker derude. Hver gang han ser noget, så skal det fortælle om en årsag til, hvad sker der, hvorfor? Hvorfor kommer han for sent? Hvorfor kigger han sådan i dag? Han hader mig nok. Hvorfor kommer han for sent? Han er sikkert ligeglad med folk. Hvorfor sidder han deroppe? Han føler sikkert, at han er mere oprørt end de andre. Hvorfor hilser han ikke på mig? Han kan ikke fordrage mig. Hvorfor beder han sin bøn herinde? Han gør det kun for at vise mig, hvis ikke jeg var her, så han ikke bedt. Det er den her fortolker, som sidder herinde. Som fortolker oversætter alting til os. Når den bliver urene, når den bliver styret af sudelsen, med dårlige formodninger. Han siger, at beskytte sig selv imod det her, det er afgørende for en persons fromhed, udfrygtighed. At hans sind afviser alle de formodninger, som Allahs profet sallallahu alaihi wasallam ikke tillader ham at have om andre mennesker og deres handlinger. Og jeg kan se, at vi er verdensmester i det her. I at se noget, og alt hvad vi fortolker det som. Hvis der er 99 årsager til godhed i den handling, og der kan være en årsag, så er vi rigtig gode til at finde den frem. Det må være derfor, han gjorde den handling. Det er pålagt en muslim, men hvis han ser en anden muslim udføre en handling, og der kan være tusindvis af årsager til intentioner, som man kan have brugt til at udføre den her handling, så det bliver forkert, så det haram. Men der kan også være en enkelt lille bitte handling, en tænkt, teoretisk hensigt, han kan have haft, som hvis han havde den hensigt, så bliver det ikke en haram handling, så bliver det tilladt. Eller måske kun khilaful aula, så er det forholdt for en muslim, at han vælger den hensigt og fortæller sin kommentator, at det er derfor han gjorde det. Er vi sådan i dag? Er det sådan, det kan man bruge til at vurdere graden af ens renhed herinde, hvor stor en ven jeg har her, og hvad han anbefaler mig hele tiden. Det er også en handling, som sker helt ind i os, som vi er fuldstændig frihed overfor, fordi enhver person, han lever jo af, jamen jeg føler det sådan. Jeg føler, det var derfor, han gjorde det. Det er jo netop den følelse, som sidder der på vej, som prøver at stræbe efter at få dig med i helvede. Som du sætter din lid til. At jeg føler, at det burde være sådan. Alle de andre siger sådan, men jeg kan ikke. Det kan ikke være rigtigt, han kan ikke have haft den intention. Hvad ved du? Til den grad, at der er en sahabi, som i slag stod foran en fjende, som kom for at angribe muslimerne. Og da han fik fat i ham, han lagde ham ned, fik knæet over ham, så sige sværd frem, og sagde, hvad så? Og sagde, Ashhadu an la ilaha illallah, nu kan du ikke slå mig ihjel, hvad siger du nu? Så selvfølgelig kan det så håbe noget af ham. Du gjorde det kun for at slippe. Tror du kan slippe sådan der? I kan se alle kriterier for at den her person, han var, at han kunne recitere trosbekendelsen for at vise ham, at du kan ikke gøre mig noget nu. Jeg er fri for dig, at du bliver nødt til at slippe mig. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han stillede ham et spørgsmål, den her sahabi, han kom tilbage. Tænkte, jeg har gjort det med fjenderne. Beskyttet os. Forsvaret os selv. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, hvad med ham der manden? Der var også en, der sagde, shahada, var der ikke? Jo. Men han sagde det for at slippe. Jeg havde hovedet foran sværdet. Det skulle til at ramme, så sagde han det. Profeten sallallahu alaihi wasallam blev vred. Han sagde, har du sprættet hans hjerte op? Så du, hvad han havde i hjertet? Og han blev ved med at sige til ham, så du, hvad han havde i hjertet? For at vise ham, at du havde ikke lov til det. Når han har sagt det her, så er det pålagt dig, så tror du på. Der kan være tusindvis af årsager. Men det kan da også godt være, at han har gjort dommer. Og Allah, han har lovet, at så lang tid sjælen er i kroppen, så accepterer han dommer. Og derfor havde han ret til det der. Du skulle slippe ham fri. Så kan I se, hvad vi gør i dag. Hvis der er en, som bliver opdaget i et eller andet, og han så siger undskyld, jamen jeg accepterer ikke din undskyldning. Du skulle selv have undskyldt. Nu har jeg taget dig i det her. Nu er du blevet til grin. Nu er du blevet opdaget. Det er også sudelsen det her. Og det er haram. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han sagde, at den person, som ikke tager imod sin brors undskyldning, jeg gider ikke tilgive dig. Han skal ikke komme på dommedagen hen til mig og sige, jeg vil gerne have noget vand og drik. Han skal ikke komme på min hår, så han behøver ikke at komme. Men hvis han ikke kan acceptere det her, så behøver han ikke at komme ind til mig. Det er en meget stor udtalelse, som vi ikke forbinder med, som i vores dagligdag er, det er op til mig at vurdere, op til den her herinde, at vurdere, om jeg skal acceptere eller ikke, om jeg synes, det var derfor eller ikke. Det passer ikke til mine normer. Det passer ikke med mine værdier.
at tro, at det er derfor, han gjorde det her. Nej, min ven. Det er pålagt dig. Det han pointerer, det her sind skal være fri for su'zan. Det fordrer her husnuzan og muslimer og deres handlinger. Derfor er det nødvendigt, at man kender til de hensigter. Det er ligesom de lærte har beskrevet, at adspurgt, at når der er forsamlinger af udkommelse af Allah, der er folk, der ryster, folk, der græder. Det virker, som om de gør det med vilje. De lærte siger, jamen, det kan være, at de gør det på grund af skuespil. Det kan være, at det er. Det kan være, at de sidder og græder, bevæger sig for at vise, at de er rigtig gode muslimer. Se nu, der sikkert så ryster vi. Og det kan også godt være, at de virkelig er sådan. At det er på grund af Allah sikkert, at de ryster. Og så er der lige pludselig kendetegn på imanen, i dag så bliver Allah og de qulubuhum. Så der er begge ting. Og så tænker vi, subhanallah, der er begge ting. Det vil sige, jeg kan vælge. Nej. Men afgørelsen er i hans hjerte. Og det hjertes tilstand har kun Allah kendskab til. Så det er pålagt dig at have den intention, når den her mand han ryster for Allahs skyld. Du kan ikke sprætte hans hjerte op og vide, at han gør det bevidst. Og hvis han gør det bevidst, så kan du ikke vide, om han gør det her, fordi awliya også gør sådan, at tænker, at prøve at efterligne dem. Er han efterligner awliyas tilstand, eller han gør det for at score point? Hvem er du til at dømme? Så den, der gør det, og Muhammad citerer i hadith, at وَإِيَّاكُمْ وَالظَّنِّ فَإِنَّهُ أَكْذَبُ الْحَدِيثِ أَكْذَبُ الْحَدِيثِ. At beskytte jer selv imod zan, for det er den største løgn, der findes. Og det er den hadith, som Sayyidullah Shaykh, han citerer. Først så citerer i Koranvers. Allah s.w.t. siger i suratul Hujurat, اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم. Beskyt jer selv i massevis imod zan, for rigtig mange zan. For visse zan er ithm, er syndige. Og profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, var det qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, iyakum wa zan, for innahu akdhabul hadith. Det er altså det, som kommer ind i os. Zan, det er et ord på arabisk. Men det er de formodninger, nu oversætter det. Det er den fortolkning, som sker, når vores øjne opfatter et eller andet. Så det, som vi tænker, for eksempel i disse dage, når en person han ser muslimer rende rundt og spiser og drikke på gaden, prøv at se de der, de faster ikke. Allahu Akbar. At man kalder folk til fasten generelt pålagt. Men når det gælder enkelte mennesker, ved du, om han har en eller anden udsat, der gør, at han er fritaget? Ved du, om han har betalt fidier? Du kan godt sige, at han faster, men hvad så, hvis han har betalt fidier, fordi han er syg? Jamen hvad så? Er de alle sammen sådan? Det kan da godt være, at de alle sammen er sådan. Hvis de alle sammen er syndige, men der var en, der har betalt fidier, som du tror om, at han faster ikke, prøv at se ham engang. Så har du udført en større haram-handling end ham. Men hvad værst? Det er sådan en lille ting. Folk går på gaden, prøv at se folk faktisk. Skal lige udtrykke deres iman. Altså jeg er religiøs. Prøv at se de der mennesker, de faster ikke. Rigtig mange, der holdt op med at faste i dag. Selv sådan en lille kommentar, som kommer fra hans mund. Altså det viser også tungens farlighed. At den her zan, når den kommer ud, bliver den også udtrykt med hans tung. Det berettes som i Shaykh, at han var ude sammen med sin salikin, sin murid, de elever. Det kom et sted hen. De skulle tilbringe natten, så de lagde sig til at sove alle sammen. Så blev det hajjud-tid. Folk, de havde stræbet, de havde arbejdet hårdt, så de lagde sig til at sove. De lå og sov ved tahajjud, ventede til hajjud-bønnen. En han stillede, han vågnede. Han havde sikkert aldrig stået op før i sit liv til tahajjud. Men han skulle imponere shaykhen, så han stod op. Gik hen til ham. Og så satte han sig ved siden af ham. Og sagde, prøv at se, mashallah. Gid mine brødre, de også, alhamdulillah, gør dua til, de havde dårlig til, at de bad tahajjud. Jeg har rigtig medledenhed med dem. Gid de havde bedt tahajjud. Ja, det er ikke bortskab. Det er min kærlighed til dem. Gid de havde svundet. Shaykhen, jeg skal gå væk herfra. Gid du havde sovet, for dem som sover er bedre end dig. De har sovet den halal-handling, og du ved ikke, hvad hensigt de sover med. Om de prøver at komme op til tahajjud eller ikke. Men du har i hvert fald udført en haram-handling, så du er værre end dem alle sammen til sammen. Hvis en person han sover om natten, så kommer i hadith, profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, en pointe I kan tage med. At en person han sover om natten, han udfører 2 rakat nafil med den intention,
at hvis ikke jeg står op til tahajjud, det kan godt være. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, selv hvis han ikke vågner, så de 2 der gør nafil tæller som hans tahajjud. Han bliver skrevet blandt dem, der har lavet qiyam al-layl. Og der er en anden hadith, hvor profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, det er den, der har udført 2 der gør. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, den som udfører isha i jama, fællesbøn, og fajr fællesbøn, hele hans nat, uanset hvad han laver, bliver tilskrevet tilbedelse. Allah subhanahu wa ta'ala skriver i hans register, at han har stået i bøn hele natten. Til den grad, altså et af Umar radiyallahu ta'ala, han sad med sine folk i sin regeringstid. Jeg spurgte, hvor ham der han mangler en. Der nogen, der sagde, at han er sikkert sovet over. Ja, der sagde, sig stille, hvad siger du? Muslim. Det er vores bror i islam, man siger ikke sådan. Det er surzan det her. Det er et eksempel på surzan, at når der er en, der spørger, så dolker man ham, så kommer man med den værste. Man ved ikke bedre. Man kunne have forsvaret sin muslim med den bedste undskyldning i stedet for. Som var pålagt en, hvis man skal åbne munden, ellers så tig stille. Så der er en, der sagde nej. Han har bedt tahajjud hele natten. Han har stået i bøn. Så han blev træt, så han bad sin egen fajr og sov tidligt. Så er der nogen, der lige lavt, når han blev rød. Så hør, den her mand, hvis han havde sovet hele natten, men han havde bedt fajr i jama, så havde han kommet tættere på Gud. Det har været mere elsket i islam, fordi det er pålagt, og det her det er frivilligt. Så det er surzan eksempler på steder i vores liv, hvor vi ser ting og fortolker. Den næste kvalitet, han nævner. Den tredje ting var thalith. Al-ijtinabu an-sukhriya. لقوله تعالى عز وجل يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. عن السخرية at gøre grine med andre mennesker. At latterliggøre folk. Indtil han ikke beskytter sig selv for det her, så kan han ikke være i sikkerhed. Prøv at tænke folk. Hvis vi ser bort fra de værtslige problemer med at latterliggøre andre mennesker. Hvis vi husker på, at blandt de her mennesker, er der folk, som vi ikke ved hvem, men som kan være Allahs venner. At der er masservis af awliyaer, og de lærte har nævnt, at de fleste awliyaer ved ikke, at de er awliyaer. De fleste mennesker, som er awliyaer, hvor der er en del, som ved det. Den største del ved ikke selv, at de er. Og folk ved det heller ikke. Men i Allahs syn er det hans venner. Og det er på grund af dem, at han har tilgivet de andre. Det er på grund af dem, at samfundet stadig fungerer. At Allahs straf ikke er kommet. Det er på grund af dem, Allah giver regn. Det er på grund af dem, de andre får noget at spise. Var de gået derfra, var alle de andre blevet udryddet med det samme. De her mennesker, når en person han er til vane og latterliggør hunde, så kan han heller ikke være i sikkerhed overfor, at han rammer en af de her mennesker med sin hund. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, at Allah subhanahu wa ta'ala har sagt, at man a'adha li waliyan faqad a'adhantuhu bil harb. Den som stifter fjendskab med min ven, han kan godt smøre ærmerne op. Jeg er i krig mod ham. Jeg erklærer krig mod ham. Jeg kalder på ham, kom frem, lad os slås. Du vil gerne udfordre min ven, så enhver ven han kommer til sin ven til hjælp. Nu kommer jeg ham til gavn. Hvad vil du gøre med mig? Til den grad, at den person, når han ikke kan styre det her. Allah subhanahu wa ta'ala siger i Koran, la yaskhar qawmun min qawmin. Han lader ikke et folk, en gruppe, latterliggøre andre grupper. Asa an yakunu khayran minhum. Det er muligt, at dem man gør grin med, snart er bedre end en selv. Hvad vil man så gøre? Det kommer i hadith til den grad, at den gavn man får, som jeg nævnte sidste gang eller forrige gang, i forbindelse med profeten sallallahu alaihi wasallams forbøn, eller en almindelig persons forbøn, at det beretter en hadith, at en mand han kommer i paradis, og når han kommer i paradis, er der nogle mennesker på helvede, så råber efter ham, hey, hvor skal du ind? Jeg siger, hvem er du? Kan du genkende mig? Og fordi jeg er blevet lidt sort, både for meget sol her, men på jorden kendte du mig. Jeg gav dig et glas vand i gang. Nå, det er rigtigt. Så hvad så? Lader du mig være? Jeg skal have betaling for det her. Og den her mand, han gør dører, han kommer ud af helvede. Så det at have givet et glas vand til en mand, som skal i paradis, det kan være afgørende for, at man kommer i paradis på dommedagen. Det kan give frelse, frigørelse for helvedes ild. Og når en person går og latterliggør folk, Allah siger, du har ikke nogen garanti på hans tilstand i morgen, han overhælder dig.
Så det hører ikke nogen steder hjem. At man latterliggør andre mennesker. Man gør hund. Man kan være uenig med dem. Man kan være uenig med dem islamisk set. De kan gøre noget forkert. Men så er man pålagt, at man retleder dem. Men ikke at man hunder dem. Hvad så hvis de bliver bedre end en i morgen? Men så når han giver hidayah til dem, det kan betyde to ting det her. Det kan betyde, at de bliver bedre end dig i morgen. Men det er også en advarsel. Hvad så hvis du synker under ham i morgen? Hvad vil du så gøre? Så er han bedre end dig. Ligesom der kommer en hadith, at den person, som gør nar en muslim for hans handlinger, for en haram handling, den som gør ham til grin på grund af den handling, han dør ikke, før han selv er udført den handling. Han selv bliver en del af den handling, han selv begynder at praktisere den handling. Før det får han ikke død. Så det er, at man latterliggør, den latterliggør man. Også med munden. Vi kan sige, det er tunge skader, som fortsætter. Det er helt almindeligt i dag. Men hvis man ikke kan lide nogen, den ene ting er, at man er uenig med dem. Man fortæller, at de gør ting sådan. Han har det her. Men den måde, man fortæller på, latterliggørende, gør nar andre og griner af dem. Når man ser et eller andet fjols, så siger man, prøv at se, det må være ham. Hvis der er en, der gør et eller andet, en som sætter sig ned i hovedet, kommer Gud og bevæger hovedet. Hvis man ser en eller anden klovn, så prøv at se, det er ham der. Hvad gør man? Man gør grin. Latterliggør, det har ham. Næste punkt 4 var Rabi' غض البصر عن المحارم بقوله تعالى قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Det 4, det er, at han beskytter sit syn imod det, som Allah har forbudt. At han kaster blik på, at han ser på. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala har sagt i Koranen, قل للمؤمنين, sig det til de troende mænd, يغضوا من أبصارهم, sænk jeres blik. Så det er, at man beskytter sine øjne. Nu kan vi se efter 3 ting, som man med tungen må gøre. Der kommer han til øjet. Det her øje, det er ikke hvad som helst. Og dommedagen, så vil der være en debat. Der er mange debatter i dag, som folk er vidner til. Og dommedagen vil også være en debat. Der vil være 2 deltagere. Det ene er en persons hjerte. Det andet er persons øje. Det, de skal diskutere, det er, hvis skyld det er, at han kommer i helvede. Øjet siger, at det er din skyld til hjertet. At det er dig, der kunne lide det. Det er dig, der forelskede sig i dunia. Hjertet siger, at det er din skyld, det er dig, der viste den til mig. Hvis du ikke havde vist mig dunia, hvis ikke du havde vist mig alle de her ting, hvordan skulle jeg falde for det? Det er graden af det, som en person han vil bevidne fra dommedagen sine øjne. At han i dag beskytter sit syn. Og det er ikke kun haram, betyder ikke kun, at man kaster blik på rette mahram kvinder eller mænd, som man ikke har ret til. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han forklarede med et eksempel, at hvis en person han glor ind i andre menneskers hjem, han kigger ind i andres hjem, og den her person han tager et spyd og hugger øjet ud af ham, så har han ikke gjort noget forkert. Så stor en synd er det, at man kigger ind i andre menneskers hjem. Når man går på gaden, ja, man havde ikke trukket gardinet for. Det er ret til at kigge ind. Eller hvis man kommer hjem til nogen, så har man kun ret til at være det sted, som man har fået lov til. Man kigger ind, og når en person han bankede på, og så kiggede han ind, og sagde mig, kom ind. Og Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, hvad spørger du om lov til nu? Nu har du været ind. Man spørger kun om lov for at få lov til at kigge ind. Nu har du været ind. Så sådan en lille ting hører også med blandt kha'inatul a'yun. Som Allah siger, Allah han er den, som kender selv øjets synd. De her øjne, ikke også? De er så gode til at lave synd. De er så smarte. Men selv når jeg sidder her, yderste grad af muttaqi, så kan jeg udføre ramhandlinger, uden at nogen der opdager det. Kigger på siden frem og tilbage. Men lad os sige, at det gør, at folk ikke opdager det. Du ser sådan frem med det ene øje, lukker lidt. Men jeg ser selv det blik, som du kaster på noget haram. Og det vil jeg stille dig til ansvar for på dommedag. Dine øjne vil blive ved alt, hvad de har set. Og i dag er det ikke noget svært. Når en linse foran, det har også et øje. Det er også et øje. Det er menneskeskabt øje. Det er gudskabt øje. Når der er en eller anden, der trykker på knappen, så alt, hvad de har set i dag, det kommer frem. Det er som at det her øje på dommedag. Det hører også blandt en af de største synder, som mennesket udfører, det er det, han ser på. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala har givet ham et øjeblik til at kigge væk i. Derfor profeten som sagde, at det første syn er ikke syndigt. Det første blik er ikke syndigt.
Men så har du et øjeblik til at kigge væk, til at kigge ned. I værste fald, hvis ikke du kan kigge i nogen retning, så kunne du lukke øjnene. Det hører blandt de 4 egenskaber. Den 5. egenskab. والخامس صدق اللسان. Igen tungen. صدق اللسان لقوله تعالى وإذا قلتم فاعدلوا يعني فاصدقوا. At sige, og når I taler, وإذا قلتم فاعدلوا, så vær retfærdige. Det vil sige, vær sandfærdig, siger han. Det vil sige at tale sandt. Den 5. ting og den 4. ting i kategorien af tungeskader. At man taler sandt. At man ikke lyver. Det man siger er sandt. Der kommer i det, når en person han lyver, så englænderne går flere mil væk fra ham, på grund af den lugt, som opstår omkring ham. Så meget som han lugter. Det kan godt være, at han dufter udad til, at han er ved til at dufte på, mens han lyver. Men i andres register, så englænderne, de løber så langt væk fra ham. Så kan I forestille jer, hvilken grad af afstand han har fået til Allah subhanahu wa ta'ala. Den 5. ting, nu gør det kort, så vi kan blive færdige. Der vist været en slåfejl på reklamen, stod 7:30 på nogle af de reklamer, der blev udsendt. Så nu må vi holde os til 7:30, inshallah, ellers så skulle vi fortsætte til 8. Nummer 6. Wasadis an ya'rifa minnatullahi alayhi kay la ya'jiba bi nafsihi li qawlihi ta'ala balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Det 6. han siger en helt anden ting. Han siger, det 6. det er, at du konstant husker på, påminder dig selv, får kendskab til, at hvad end du kan, hvad end du har gjort af godhed, som du føler, du har gjort, du er noget. Du har ikke gjort noget som helst, andet end med Allahs nåde. Allah har skænket dig det her. Det er Allahs ihsan over dig, at du har gjort noget, således at du ikke kommer til at tilskrive dig selv det her. At du ikke kommer til at tilskrive din nafs den her godhed. Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner det i Koranen, blandt dem som kommer i helvede, at de her mennesker, de plejer at tage æren for det, de ikke selv har gjort. Og det her, det er menneskets kapring af det, Allah har gjort. Derfor har han citeret Koranvers. Vi tænker små handlinger. Alle handlinger er først accepteret inden for islam. Allah siger i Koran, balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Det at du er muslim i dag, det at du har iman, handlinger lad dem være, det kommer bagefter. Det skyldes at du har iman. Men selv det at du har iman, det er min skyld. Det er mig der har givet dig iman. Hvad er du stolt over? Hvad praler du med? Hvad er det du har gjort, når selv iman er noget jeg har givet til dig? Det skal du være taknemmelig for. Mange af os er født ind i islam. Hvad har vi gjort for at søge nærhed til Gud, velvidende at islam er den sande religion? Det kan vi spørge os selv. Og så kan vi sige, tænk hvis vi var født uden islam. Og så meget vi har gjort, på trods af at vi ved at islam er sandt. Hvor tæt på islam var vi så kommet. Det er overhovedet ikke min skyld, at jeg er muslim. Derfor, hvis en person han overhovedet har lyst til at sige noget til Gud og spørge Gud om noget, så forklarer Mashaykh, men hvis han tager en ting, man skal lige starte med at sige tak, så kan man bede bagefter. Og så siger man tak, og så spørger man, så kan han begynde at sige tak for, at han er iman. Så kan han begynde at udvise taknemmelighed, hver gang han får lyst til at gøre noget. Og for Allah subhanahu wa ta'ala beklager sig for et eller andet. Så kan han starte med at udtrykke sin taknemmelighed for, ja Allah, du har givet mig iman. Og den dag han bliver færdig, så kan han gå videre, og han bliver aldrig færdig. For han kan aldrig nogensinde i sit liv være taknemmelig nok for, at Allah har givet ham iman. Det er den 6. ting. Og hvis han skulle tro, at han bliver færdig, jamen hvad har han gjort for at være med i den her umma? I har hørt om tidligere, hvordan de andre ummer, deres forhold var den her umma. Hvad har han gjort for at være med i den her umma? Og i den her umma, hvad har han så gjort for at være blandt de mennesker, som Allah har skænket den rette vej? Ingenting. Det er Allahs noget om ham, over ham. Og derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han tager råden. Han siger selv det. Walillahu yamunnu alaykum. Det er Allahs ihsan over for dig. Og endnu før det, så siger han, laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasula. At iman har du fået, det er min nåde over for dig, at jeg har gjort dig muslim.
Sæt dig ned og tænk over det her, før du brokker dig, før du er utilfreds, før du beklager dig over noget andet, før du mener, at du ikke har fået noget. Hvad som er den iman, Allah har givet dig? Den iman, men endnu før det siger han noget i Koranen. Han siger, at det er min nåde, ihsan over dig, at jeg har sendt dig den profet, som giver dig iman. Jeg har sendt mit sendebud, iblandt jer selv har jeg sendt et sendebud, budbringer til jer, med min største nåde over for jer. Så det er den sjæle ting, at han husker dagligt, hver eneste gang han får lyst til at misunde en eller anden. Og det her, det forhindrer hans misundelse. Hårdmod og misundelse er to af de største handlinger, som hver især er så farlige, at den enes eksistens, en dråbe af en enkelt af disse to sygdomme er nok til at gøre ham, sende ham til helvede, som kommer i hadis. Men når en person han husker på, at det er Allah subhanahu wa ihsan over ham, og hvad end han har gjort, så vil han hverken være hårdmodig eller misundelig. Bare den her ene ting. Hvis han hver eneste dag fortæller sig selv det her, så får han travlt med at være taknemmelig for sin iman, så har han ikke tid til at være misundelig. Så har han ikke tid til, hvad skulle han være hårdmodig overfor? Hårdmod opstår først i mennesket, når mennesket tror, det er mig, der har gjort. Jeg kan noget, kan ingenting. Hvis det var op til mig, det er det, som Mashaykh har nævnt, som Mujaddid al-Sani, Imam Rabbani, Imam Ahmad Sirhindi, Faruqi, Rahmatullahi ta'ala alayhi siger, at en person skal ikke tro, at han er ved at komme tæt på Gud. At han er ved at tage nogle skridt. Han er ved at kravle hen imod Gud. Det behøver han heller ikke at bilde sig selv ind. Indtil, at det ikke er blevet klart for ham, at hans sjæl, hvad han selv er, og det han selv duer til, det er det absolut laveste, det dårligste, der findes i hele skabelsen. Selv værre end den værste vantro. Og det var der nogle problemer for folk at forstå. At det er vantro, så der er bedre end min tro. Men en, der drikker alkohol, er han bedre end mig? Jeg drikker ikke alkohol, nej. Det betyder ikke, at den handling, du udfører, er dårligere end hans. Men det betyder, at du selv, det er Allah, der har givet dig iman. Det er Allah, der har beskyttet dig imod det her. Men havde du været i hans situation, havde du været en meget værre graf end ham. Havde du stået der med hans situation, så havde du drukket meget mere alkohol end ham. Det er, at han står og lyver for at forsvare sig selv. Hvis du havde været i den situation, så havde du slået ihjel for at forsvare dig selv. Det betyder, at man forstår, at det kan godt være, at Allah har givet mig ære. Det kan være, at Allah har givet mig forståelse for islam. Men den her person, der ikke har forståelse, han er kun så slem. Hvis det var mig, der var i den situation, der ikke havde forstået islam, der ikke havde haft de muligheder, der var født og opvokset sådan i det hjem, så havde jeg været 1000 gange dårligere end ham, fordi det dyr, jeg har derinde, det kan ingenting, det er værre end de andre. En bil, som jeg kører på. Det er en anden ting, at der er nogen, der har trukket min bil, så den er kommet hurtigere afsted. Nogen har fløjet den fra et land til et andet. Hvis jeg selv skulle køre på den og konkurrere med dem, så vil jeg komme værst. Så det er nødvendigt for ham, har alle skrevet, som Sayyidina Sheikh Abdul Qadir al-Jilani, Rasul radiyallahu ta'ala, nu nævner som det sjette, som er nødvendigt i hans forhold, hvis han ønsker fromhed. Det er, at han konstant påminder sig selv. Og hver eneste gang han har gjort noget, hvis han også lykkes for ham at bede, så han husker på, jamen, jeg kunne ikke have bedt, altså min fordel Rabbi, Allah fik mig til at bede. Subhanallah. Så vil han blive tilfreds. En sådan person kan ikke være deprimeret. Sådan en person kan ikke være ramt af alle mulige ting. Nej, jeg kan ikke noget. Min drøm bliver ikke accepteret. Hvor er jeg henne? Hvornår kommer Allahs hjælp? Bare det, at du trækker vejret, du stadig er muslim, Allahs ihsan over dig. Se på det i stedet for. Den syvende ting, som han nævner, det er أن ينفق ماله في الحق ولا ينفق في الباطل لقوله تعالى عز وجل والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. At han spenderer de penge, han har fået, den mal Allah subhanahu wa ta'ala har givet ham, det er nødvendigt for ham, at han bruger dem med Allahs tilladelse og i lydighed over for Allah subhanahu wa ta'ala, og at han ikke bruger dem i ulydighed, øselhed, spilder dem. Og det nævner han i vers på, at dem som idha anfaqu, når de bruger penge, lam yusrifu, så de øsler de ikke, så spilder de ikke deres penge. De tænker over, at det er også Allahs, jeg har også givet Allah subhanahu wa ta'ala de her. I min aftale med Allah subhanahu wa ta'ala, den imans aftale jeg har, der har jeg ikke kun givet ham min nafs, mig selv. Jeg har også givet ham kontrol over min ejendom, min formue. Når det ikke er min, hvad bruger jeg den så til? Sådan som vi tænker i dag.
i de her lande. Jeg har masser af penge. Det kan jo lige meget, hvor jeg holder. Det kan jo lige meget. Det koster nogle, det er mine penge. Det er Allahs. Du har givet ham dem. Den er den 7. ting. Den 8. ting, han nævner. I kan se ud af 7 ting. Så det er den første ting, som har med mal at gøre. Det er real. De 6 andre ting havde med ham at gøre. Ud af dem havde 4 eller 5 med hans sung at gøre. Og det ene havde med hans sind at gøre. Hans sjæl. Den 8. ting. Den første handling, han nævner. Det er den 8. ting. Ikke en handling, den 9. en handling. Allah yaqluba min nafsihi ala uluba wal kibr. At han ikke tilskriver sig selv storhed. At han ikke tror, at han er større end nogen. Det som jeg nævnte før i kommentar til en af de andre punkter. At han ikke tilskriver sig selv nogen som helst form for storhed. Nogen kun. Fordi det er Allah subhanahu wa ta'alas egenskab. Allah subhanahu wa ta'ala siger, at al-mutakabbir, det er at være stor. Det er min egenskab. Den, der tager den fra mig. Det er som om, at en person river den andens tøj. Han hiver hans tøj fra ham, og den, som hiver i mit tøj, han kan bare venstre. Allah subhanahu wa ta'ala ønsker ikke, at den person, han udviser hårdmod. Og der kommer en hadith, at den, som har hårdmod i sit hjerte, svarende til bare en atoms-vægt, kommer ikke i paradis. Så den 8. ting. Den 9. ting. Al-muhafadatu ala salawati al-khams fi mawaqitiha wa itmami ruku'iha wa sujudiha liqawlihi ta'ala hafizu ala salawati wa salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Den 9. det er, at han beskytter sine 5 bønner. De salawat, der er Fajr, Zuhr, Asr, Maghrib, Isha, han beskytter dem, udfører dem i dens korrekte tid, med alle dens dele. Han er ikke en tyv i sin bøn. En tyv, den ene, der stjæler i sin bøn. Den eneste, der ikke udfører sin ruku og sin sujud med tilpas. Den tid, som de skal have, med den energi og den stilling, som de skal være i, bliver kaldt tyv i hadith. Han stjæler. Han stjæler fra sin bøn. Han stjæler fra det største, det han giver til Allah subhanahu wa ta'ala. Der stjæler han. Han nævner her, at han udfører bøn omhyggeligt. Og det er den første ting, som har med ibadat at gøre det her. Vi kan se, hvor meget folk lægger væk på ibadat i deres forhold til Gud. At jeg skal opnå nærhed til Gud. Bed. Den første ting ud af 10 ting, og det er den eneste ting, han nævner, som har med ibadat at gøre. Mujaddid al-Afsani Imam Rabbani rahimullah siger, jeg har set ind i islam. Jeg har set Koranen igen og igen. De her mennesker, de læser Koranen, ligesom vi staver vores navn. Det forholdet de til Koranen. Han siger, jeg har set i Koranen, jeg har set Allahs vers, jeg har sammenlignet alle de vers, som har med Allahs straf at gøre, hans tilgivelse at gøre. Alle de handlinger, man skal gøre, alle de handlinger, man ikke skal gøre. Han siger, det jeg er kommet frem til, det er, at der er nogle ting i islam. Det er de tungeste, mest vigtige ting i islam. Hvis man har gjort dem, så har man virkelig meget, en stor del af islam med. Og det er det, som vi kalder de 5 søjler. Han siger, at dem har jeg set, at bønnen vejer så meget, at hvis en person, han kan give garanti på, at han kommer på i den tilstand, at alle hans bønner er blevet udført korrekt og omhyggeligt, så kan han være sikker på, hvad han går handlinger, at han vil ikke gå tabt, han vil ikke gå galt på dommedagen, hvad han går handlinger. Alle de handlinger til sammen kan ikke opveje den her bøn, som Allah har pålagt ham. Så det bønnen, at han nævner, betyder ikke, at han skal være ligeglad med de andre ting. Fasten, den 1 gang om året, den er nær så svær. Så gør det 1 gang om året. Hajj 1 gang i livet. Bønnen er noget, man dagligt gør. Den person, som formår at beskytte sin bøn. Den 10. ting, han siger, wal istiqamatu ala sunnati wal jama'a. Liqawlihi ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqima. فاتبعوا ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Det 10. og det eneste han siger om aqida, iman, han har talt om handlinger. De 8 andre ting om menneskets manér. Han siger, at det 10. det er, at han har aqida. Sayyiduna Shaykh Abdul Qadir al-Jilani, der siger det her. At folk i dag, som siger, at vi Sufia, går op i, der sker, derfor så aqida, det skal man ikke tænke på. Den største shaykh, han siger, at dine iman og aqida må ikke afvige en håndsbredde fra Ahlus Sunnah wal Jama'as aqida. Sayyiduna Shaykh Imam Mujaddid al-Afsani rahimullah, han siger, at dens iman,
som afviger bare en håndsvide fra Ahlus Sunnah wal Jama'as aqidah, han afviger til at komme i helvede. Sådan som det kommer i hadith, at holde fast i gruppen, den man shuzar, den som går væk, bare en armslængde væk fra gruppen, han kommer i helvede. Og det kommer en hadith, at profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, at efter mig så bliver muslimerne opdelt i x antal 73 grupper, men kun én kommer i paradis. Hvem er Rasulullah? Dem, som holder fast i min vej og min sahabas vej. Det, som er profetens sunnah, og det, som er sahabas jama'a, og Ahlus Sunnah wal Jama'a. Og han kommer med det her koranvers, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا. Det er min vej, den rette vej. فَاتَّبِعُوا. Så hold fast i den her vej. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلِ. Og lad med at følge alle mulige sidegader. Alle mulige veje, små veje rundt omkring. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. Det vi fører dig væk fra den rette vej. Fra hans vej. Og det er, jeg har lavet steddelal på, det er Ahlus Sunnah wal Jama'as vej. Den største gruppe, fordi når der er en gruppe, en vej, som er vejen, man skal holde sig til, at man ikke skal gå ind til de andre veje. Så det er alle, først og fremmest har den største gruppe ret til at være den gruppe, som refererer til den største vej. Det kommer i hadith også, at muslimernes største gruppe vil aldrig nogensinde komme på overvej i deres iman. Og derfor så nævner han det her vers, at undgå alle mulige nye opståede veje, grupper og retninger. Hold fast i det, muslimerne har holdt fast i, som er Ahlus Sunnah wal Jama'ah. Det er 10 ting, som Sayyidina Shaykh han citerer. Hvis vi skal opsummere de her ting, så den ting, som er med iman at gøre, det er det her. Tungen, han nævner, at man beskytter den imod løgn, at man beskytter den imod bagtale, at man beskytter den imod håne andre, latterliggøre andre. Øjet, at man beskytter øjet, at man beskytter sindet imod su'zan, dårlige formodninger, at man beskytter sin sjæl for i det, at sjælen skulle tro, at den selv har udført noget, at den kan noget, at den tilskriver sig selv godhed, man beskytter sig selv for at tilskrive godhed til sig selv, og at man afholder sig for hårdmod og handlinger. I handlinger så lægger han vægt på bønnen, at man udfører bønnen, de daglige bønner, og ens mal, at man ser på, hvad man gør med sin mal. Det er de 10 grundlæggende egenskaber, som Sayyidina Shaykh Abdul Qadir al-Jilani rahimullah nævner, opsummerer, at den person, som ønsker at have noget med gudfrygtighed at gøre, den person, som ønsker at snakke om taqwa, det pålagt ham, at han pålægger sig selv, gør de her 10 ting obligatoriske for ham. Og hvis ikke de er det, at så han holder op med at tale om taqwa. Så det er det, som når vi skal snakke om, at man beskytter sig selv imod helvede, at man beskytter sig imod først og fremmest de her ting, som vi har hørt, som Sayyidina Shaykh, han har fortalt os konkrete ting. For mange gange så kommer vi, så hører vi om islam, man skal gøre dobber. Nu har vi hørt sidste gang om dobber, men vi forstår ikke, og vi formår ikke at komme frem til, hvad det så skal gøre dobber. En erfaren skolelærer, eller en person, der har været til eksamen mange gange, eller som har lektiehjælper eller noget, han fortæller en elev, du skal læse op. Der er mange sider, du skal læse op på. Men jeg gør dig en tjeneste. Jeg fortæller dig, hvis du læser det her kapitel, så skal du nok bestå med stor sikkerhed. Det er sådan, de har fortalt os de her ting. Der er masser af mashaykh, som har opsummeret islam i de her punkter til os. Men hvis du holder dig til de her ting, så er der stor garanti for, at du møder Allah subhanahu wa ta'ala tilfredshed, for alle de andre ting er på en eller anden måde en del af det her. Men Allah subhanahu wa ta'ala giver os standhaftighed, giver os tawfiq til, styrke til at implementere de her ting i forbindelse med Ramadan måneden, og den er noget, som er over os i denne måned, Allahs særlige noget og hjælp og gunst, gavmildhed, at vi gør dua til Allah om, at han skal give os de her ting, og vi stræber efter det her. Man burde notere sig de her ting. Det kunne være en gave fra Sayyidina Shaykh, en Rasul Azam, i den her Ramadan. Man hænger det op foran sig hver dag og tjekker af, ser hvad man har gjort af de her ting. Så kan man inshallah komme efter ham på dommedagen og spørge ham om resten. Er nogle spørgsmål til noget af det, jeg sagde? Der er ikke mere tid, ellers så havde jeg tænkt at fortælle en ting mere. En anden shaykh, som har opsummeret islam i 8 punkter. Men fordi jeg tid er færdig, så skal I ikke have lånt noget tid. Kan vi fortsætte til 8? Skulle du spørge om noget?
Ja, undrer mig, det var med hensyn til, at jeg ved det, altså lidt for alt det, han havde tilbøjet sig med sig. Men ja, undrer mig, hvad skete der så efter? Forstår ikke spørgsmålet. Kan du gentage spørgsmålet? Ja. Vi plejer altid til subhanallah, at alt det er så lidt, at det var for alt, hvad han havde tilbøjet sig med sig. Men det, vi skal mere kigge på, det er, at hans tilstand, det er en længere snak. Hans tilstand bagefter, det var kun ham, som fik lov til at give alt til profeten sallallahu alaihi wasallam. Netop fordi det ikke op til enhver person at gå ind og tømme hele sit hus foran Allahs profet, og så gå hjem igen, og ikke beklage sig en smule i sit hjerte. Kun Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, som donerede alt, hvad han havde i sit hjem, som profeten sallallahu alaihi wasallam accepterede, sagde bare læg det her. Og Allah spørger også, om du er tilfreds. Der kom mange andre sahaber, og sagde, Rasulullah, vi vil give det hele. Han sagde, tag noget af det med hjem. Du kan ikke klare dig ud. Så det er ikke op til hvem som helst, at man gør sådan. Nu har jeg lånt noget tid, så jeg melder at komme til sagen. Det er den Sirat Mustaqim, den islam, som Allah subhanahu wa ta'ala, hans profet sallallahu alaihi wasallam, har lært os, som disse mashayikh og lige opsummerer for os. Det berettes om en shaykh, en valid gammel, som har levet i Salafus Salihin, Hatim al-Asam. Han var murid hos en shaykh, stor shaykh, som var Shaqiq Balkhi, og Balkh, det ligger i Afghanistan. Det er for Salafus Salihin, de her mennesker. Dengang havde de også de her forhold til hinanden. Han var murid af Ibrahim bin Adam, som var elev hos Fuzail bin Ayaz, rahimahullah. Sidste gang, der nævnte jeg en beretning omkring en person, som var tyv, som gjorde dåber og som betalte penge af. Kom jeg vist nok til at sige Qadi Ayaz, rahimahullah. Det var Fuzail bin Ayaz, rahimahullah. Den her person, som udførte den handling, Allah tilgive mig. Jeg til at skrive Qadi Ayaz det her. Han blev født ind i en islamisk familie. Så den her person, han er fra Salafus Salihin. Han, Sheikh Shaqiq Balkhi, rahimahullah, berettede, at han spørger ham i dag, hvor lang tid har du været murid hos mig? Hvor lang tid har du gået rundt sammen med mig? Han siger, der er gået 30 år. Gamle dage, så er det normalt folk, man læser, at der er en, der var ledsager i 30 år, 40 år, 60 år. I dag er det sådan, at folk kommer for at få vejledning hos en sheikh, og så kommer de en gang på et år, eller sidder hjemme og lytter sin optagelse, og så kommer de bagefter efter 2 år og siger, jeg har opnået ikke noget. Jeg har ikke lært noget. Det er 30 år, det er naturligt, det er normalt. Dengang ser man sådan nogle alderet. De fulgte deres mashayikh i 30-40 år. Man læser om Imam Sayyidina Anas bin Malik, hans ledsager over 40 år. Han ledsager ham for at lære noget. Han spørger ham, subhanallah, 30 år, hvad har du så lært på 30 år? Så Hatim al-Asam, han siger, jeg har lært 8 ting. Så Sheikh bliver lidt overrasket, han siger, la hawla wa la quwwata illa billah. Har du været sammen med mig i 30 år, og du har lært 8 ting? Så ja, men jeg har lært dem. Der er forskel på at vide dem og lære dem. Jeg har lært dem. Jeg har taget dem til mig. Altså, hvad er de 8 ting? Han nævner 8 ting, som jeg vil dele med jer. Han siger, i 30 år har jeg været her. Jeg har set menneskeheden. De elsker ting. De kommer for at få alverdens gode guld og grønne skov, lave drej til mig for det her. Folk, de stræber efter det ene og det andet og det tredje. De har kærligheder til alt. Jeg har set, at alle de her kærligheder, det er til ting, materielle ting. Men jeg har aldrig set, at noget af det, som folk har kærlighed til, det gider at følge med ham i graven. Så derfor så kom jeg frem til, at der er kun én ting, som jeg har lært her, som jeg har indset. Som når alle mine venskaber, alle dem jeg drikker te med, når jeg er på bar med, som jeg hygger mig med, når alle de her mennesker, de efterlader mig, så er der kun én ting, som der vil være sammen med mig, som stadig er min ven. Og det er gode gerninger. Så derfor har jeg forelsket mig selv i gode gerninger. Jeg tror ikke på, at der er andet gavn i at søge andre ting. Den første ting, jeg har lært.
Jeg sagde, mashallah. Det har du lært godt. Hvad er det næste? Han siger, det næste jeg har lært. Jeg har set folk følger deres lyster. Der er så mange, der følger deres lyster for det ene og det andet og tror. Og de alle sammen søger paradis. Jeg blev i tvivl. Så jeg har søgt og søgt. Hvad er det så, man får paradis på grund af? Hvad er det for noget? Hvad er det, jeg skal gøre? Jeg har læst det her vers. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ. Allah subhanahu han har aftalt med menneskeheden. Han har gjort det klart i Koranen. Men den, som styrer sin hawa, den, som styrer sig selv, for at adlyde sig selv. For ham har jeg gjort paradis klar. Så jeg har stræbt efter i 30 år, at jeg adlyder ikke mig selv. Jeg adlyder kun Allahs profet. Hver gang jeg får lyst til at gøre et eller andet, så ligger jeg det på slagterbordet, slagter det med sharias kniv, finder ud af, om det er tilladt eller ikke. Og så gør jeg det, uanset om jeg har lyst til det. Det næste ting, jeg har lært på 30 år, at jeg kan ikke opnå paradis, hvis jeg stadig følger mine lyster. For Allah siger, at paradis er for ham, som har gjort sine lyster haram for sig selv. Hvordan skal jeg søge Allahs nærhed? Hvordan skal jeg drømme om at komme i paradis, når det ikke har noget med mig at gøre, hvis jeg følger mine lyster? Så det er jeg gået væk fra. Det var sjovt. Stort. Hvad er det næste, du har lært? Det er det tredje, jeg har lært. Jeg har set, at folk på jorden, de strides med hinanden om at samle så meget sammen som muligt. Den, som har mest, jo ældre man bliver, mest erfaring, flest ting, flest biler, størst hjem, mest er alting. Den, som har mest, han er bedst. Så mange mennesker kan det ikke være forkerte. Hvis man har mest, så er man bedst. Men jeg læste i Koranen, مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَضُ وَمَا عِنْدَ اللَّهِ بَاقٍ. At Allah subhanahu wa ta'ala siger, at det som I beholder hos jer selv, som I samler sammen på, det vil eksplodere. Det ophører. Men det som er hos mig, det forbliver for evigt. Så jeg samler også på ting. Men jeg ved, at folk samler sammen på deres ting, og så snart jorden går under, så mister de deres hjem og deres ting og deres formue. Så derfor hver gang jeg føler, at der er noget, der kan bruges, der er noget, jeg kan lide, så skylder jeg mig at sende det videre til Gud. Så jeg finder en eller anden opgave. Det er en stor kvalitet det her fra iman. For sadaqa, som Allah har nævnt i Koranen. At sadaqa, det er, når man forelsker sig i noget, lige så som man kan lide det, så giver man det ellers. Og det skal man ikke bare gøre sådan uden videre. Gå hjem og give alle sine ting og bagefter sige, hvad så nu? Skal jeg stjæle for at overleve? Men det er en kvalitet, som man har i sin nafs, som er sadaqa. I dag så giver vi ting, vi ikke kan lide. Når en sahabi har stillet sig op, han har købt en ny kamel. Han skulle bruge den, han satte sig på den. Og så gik han straks ned, og kom en færdig gående, han sagde til de. Hans ledsager spurgte, hvad skete der? Du har lige brugt så lang tid på at købe den. Han sagde, jeg satte mig på den. Jeg tænkte, subhanallah, en god kamel. Jeg skyndte mig at give den til Gud, fordi Allah siger jo, hvis det er hos ham, så forbliver det. Det er en sikker bankkasse. Hvis det er hjemme hos mig, så bliver det stjålet. Og derfor så gør jeg det videre. Det er sadaqa. Men man giver de ting videre. Så en gang med, er der en, der stjæler et eller andet fra en. Man bliver først ked af det, fordi man kunne lide det. Uden man være glad for, at jeg fik ikke selv dog fik til at give det til Gud. Nu er det i hvert fald på dommedagen klart. Når jeg kommer der, så den her ting, min iPad, den vil være der. Den er der ikke hugget. Ikke noget at tilgive ham. Det er det tredje, jeg har lært. At jeg har alt, hvad jeg samler på, lidt eller meget, jeg samler hos Allah. Jeg skaber formue derovre. Det fjerde, som jeg har set. Jeg har set, at folk, de stræber efter forskellige egenskaber for at komme tæt på Gud. Og for at komme i menneskeheden i sig selv, når mennesker er med hinanden deres forhold. De stræber efter Gud. Nogle stræber efter formandsposter. Nogle efter den bedste post. Nogle efter flest penge. Hvordan? Nogle efter mest viden. Nogle efter, at han har gjort sådan og sådan. Så jeg tænkte, hvad er det så, der bringer en tæt på Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala siger i Koran, Inna akramakum inda Allahi atqakum. Men den, som Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt i Koranen, som Allah subhanahu wa ta'ala siger, Inna akramakum inda Allah. Hos mig, så den mest noble er jeg, atqakum. Det er den, der har mest taqwa, som jeg har lagt her. Det er ham, som er tættest på mig. Så jeg har opgivet alle de ting, som folk stræber efter. Jeg stræber kun efter taqwa. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala siger, det er kun det, som bringer dig. Det er den, som jeg kan lide. Jeg vil gerne være nobel i Allahs syn. Så jeg har opgivet de andre ting. Den femte ting. Jeg har set, at folk, de skændes med hinanden. Så mange år har jeg opdaget. Folk, de skændes. Hver to mennesker kan ikke fordrage hinanden. De kan ikke tåle hinanden.
Det er de moskéer. Man ser på sidemanden, når man går væk derfra. Hvis man spørger ham om sidemanden, man tror han er hans bedste ven. Man ser selv om Mashaykh i dag. Man ser 2 Mashaykh sammen, man tænker, mashallah, de elsker hinanden. Man kommer til at spørge den ene om den anden, for at høre noget godt om ham, så man kan få ud sine ører. Lige snart den anden er gået, så hører man kun, han er sådan. Altså, jeg har set det her. Jeg kan ikke forstå, det er sådan. Jeg kan ikke forstå, at mennesker, de er sådan. At hver 2 mennesker, de misunder hinanden. Hver 2 mennesker kan ikke fordrage hinanden. Så jeg har søgt efter løsning til det her. Så jeg ikke selv skulle falde i det her. Jeg har set Allah sige i Koran, Nahnu qasamna bainahum mashi'atahum fil hayati dunya. Allah subhanahu siger, det er jo os, der har fordelt alting imellem menneskerne. Alt hvad folk har de ære, har de heder, har de malen, har de status, har de slægt, har de godhed. Det er mig, der har delt. Når Allah subhanahu har delt, hvad skal man så misunde andre for? Så burde man være tilfreds med det, den anden har, det er Allahs vilje. Men det her vers har gjort mig fri for misundelse. Jeg holder op med at misunde andre. Fordi det er Allah subhanahu der fordeler det her. Hvorfor skal jeg være imod hans fordeling og så søge nærhed til ham? Det 6. Det er, at det er svært for mig på jorden at finde ud af, hvem min fjende er. Der er så mange mennesker. Alle som hader mig. Alle hader mig. I den forstand, alle er i gang med at bagtale. Måske de sagde sådan, han så mig på gaden, han gjorde sådan, de der 3, de er ved at lave et eller andet imod mig. De der, de skal nedgøre mig i morgen, de skal bagtale mig. Så jeg kan ikke forstå, hvem min fjende er. Hvem skal jeg så fokusere mest på? Skal jeg lukke munden på medierne? Skal jeg lukke munden på ham der? Skal jeg lukke munden på den ene, den anden? Så er Allah subhanahu wa ta'ala spurgt ham om hjælp. Allah siger, inna shaitana lakum aduf, fattakhiduhu aduwa. Allah siger, alle de her mennesker til en side. Det Satan ved, at Satan er sandelig din fjende. Så tag ham som din fjende. Betragt ham som din fjende. Så jeg har lært på 30 år, at jeg anser kun Satan for at være min fjende. Og det er også hans skyld, alle de andre er sådan. Jeg giver ikke dem skyld for det, jeg giver ham for det. Så jeg hader også ham for de her ting. Det har jeg lært. Det er lettere sagt. Men at vi tager, Allah siger, at vi skal tage Satan som vores fjende. I stedet for at tage hinanden som vores fjende. Resten som stakkels mennesker, som er besat af Satan. Det er jo ikke dem, som er vores fjende. Det er Satan, som er fjende. Til 7. jeg har lært, at folk, de har ikke tid til at komme tæt på Gud. De skal, hver gang man spørger, skal lige på arbejde? Jeg skal tjene nogle penge. Jeg har ikke tid. Jeg skal det ene, jeg skal det andet, der mangler det her. Jeg har ikke tid til at komme tæt på Allah subhanahu wa ta'ala. Fordi de skal tjene penge, når de skal have noget mad, når de skal have noget føde, de skal have noget hjem, de skal have tøj på kroppen. Jeg spurgte Allah subhanahu wa ta'ala, Allah vejledte mig til Koranen. Vers, Vama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Allah subhanahu wa ta'ala siger, at der er ikke noget på jorden, som går på sine egne ben, som jeg ikke har ansvaret for, at han får noget at spise i dag. Han ikke får noget at drikke, det er mig, der har ansvaret for det her. Når Allah subhanahu wa ta'ala har givet ansvar for det der, så gjorde jeg mig selv fri for det ansvar. Pludselig så jeg en motorvej til at komme tæt på Gud. Masser af muligheder. Frygten for, at jeg ikke skal få noget at spise, den ophører. Det har jeg lært, at Allah giver mig at spise, Allah giver mig at drikke. Det 8. jeg har lært. Jeg ser folk på jorden. De stræber efter. Alle mennesker stræber efter at have sikkerhed. At have kontakter. Skabe kontakter. Hvem skaber man kontakter til? Nogen man kan bruge i nød. Dem som kan hjælpe en. Man skal være venner med de kendte, så bliver man kendt. Man skal have nogle mennesker på sin telefon, som kan hjælpe en. Man skal have 112. Man skal have nummer til forsikringskassen. Man skal have alle mulige numre. Ikke at man skal holde op med det efter det her. Men at folk de lænder sig op af forskellige ting. Alle de her ting. Jeg kan ikke se noget som er holdbart. Noget som kan hjælpe alle mennesker. Der findes ikke nogen som kan give garanti for alting. Det er som altid er til stede. Men jeg så at Allah subhanahu wa ta'ala han tilbyder garanti. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Den som sætter sin lid til mig, jeg er tilstrækkelig for ham. Jeg er tilstrækkelig for ham til at løse alle hans problemer. Så jeg udvalgte blandt alle menneskene, hvad end de satte deres lid til. Jeg sætter min lid til Allah subhanahu wa ta'ala. Han er tilstrækkelig for mig. Menneskene, nogle er i stand til at gøre noget, nogle er ikke i stand til at gøre noget. Hvor meget kan en person hjælpe? Hvis man ringer til forsikringskassen og siger, at man ikke har spist mad, siger de, at så kun problemer med din bil.
Allah subhanahu wa ta'ala, hvis man siger til sin ven, at ham der han svinede mig til at sige, at jeg er ikke stærk nok til at slå ham. Hans klaner står en min. Hans bande er står en min bande. Allah subhanahu wa ta'ala siger, at Allah ala kulli shay'in qadir. Den som har givet mig sikkerhed, han kan gøre alt. Min ven, han er der nogle gange, han er der ikke. Man kan ringe til nogen på bestemte tidspunkter. Man skal ringe til dem. Man skal møde op. Man skal stå i kø. Allah siger, min hjælp for skuluni, jeg skulle komme. Jo, kom mig, jeg er til sted med det samme. Og jeg hjælper dig lige med det samme. Jeg tager det ud. Alle de andre mennesker, de ønsker deres eget gavn. Deres egen gavn på en eller anden måde. Allah subhanahu han siger også som at han giver mig uden at han har behov for mig. Det er en garanti, at der er en, der hjælper mig uden at han har behov for mig. Det er mig, der har brug for ham. Nu får jeg ikke sætte min led til ham. Så jeg har lært at sætte min led til Allah subhanahu wa ta'ala. Og de her 8 punkter, da hans sheikh hørte det her. Den her sheikh, som blev forarvet over, at han har lært 8 ting på 30 år. Han sagde, Wallahi, det er 8 ting, som du har sået til dig fra mig i løbet af de her 30 år. På 30 år har du lært det her. Jeg har studeret Bibelen. Jeg har læst Torat, Injil, Zabur. Jeg har læst hele Koran igennem og profetens sunnah igennem. Jeg har set alt det her. Og jeg kan fortælle dig, at de her 8 ting, som du fortæller, det er kernen af den videnskab, alt den viden, som Allah har sendt ned igennem altid for skabelsen. Hvis man skulle opsummere de der ting, så har du fået fat i de der 8 ting. Så vigtige ting er lige for ens. Det er opsummering af sådan. Hvis man tager de her, prøver at tænke over de her ting, så vil man se, at det ikke er uden gavn det her. Det er nogle af de største eksperter i vores islam, Salafus Salihin, som giver os det her. Alligevel så søger vi kun at forbedre vores liv i bøger om, hvordan får man et glædeligere liv. Ser i nyhederne, hvad der er godt for os og hvad der er dårligt for os. I stedet for at man prøver at se på de her ting, som Allah subhanahu wa ta'ala. Prøv at tænke mig i testen, jeg er ude og køre en bil. Pludselig punkterer hjulet. Jeg bliver irriteret, bliver bange. Jeg skulle hele vejen til Mexico. Bilen er standset halvvejs. Hvad skal jeg gøre? Jeg bladrer. Jeg finder min bog, forsikringsaftalen. Der står, de løser alle problemer, der har med bildæk at gøre. Hvorhen på jorden? Får jeg glæde eller gør jeg? Spontant så giver det mig glæde, subhanallah, problemet er løst. Nu kan jeg være i sikkerhed. Fordi man har set, at de løser et problem. Hvorfor en muslim åbner Koranen? Allah siger, hvis du kontakter mig, jeg løser alle problemer. Det her vers er ikke nok til, at en person, som er i problemer, han læser det og får ro i sit hjerte. Det er det, som vil sige, at have hørt, at have viden om det her, og at have lært det her. At det virkelig er sådan, at når man ser et problem, at man tænker, Allah, jeg skulle komme bare, kom mig, løser problemet. Og Allah subhanahu giver os de her egenskaber, gør det let for os at følge i vores aslavs fodspor. Og Allah subhanahu beskytter os alle sammen imod helvedes ild og accepterer vores flagste. Nogen, der har spørgsmål til noget af det, der blev sagt? Alhamdulillah, rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulihil karim, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baytihi wa awliya'i ummatihi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأحبابنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. فاعف عنا يا غفور. فاعف عنا يا غفور. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. أعطنا محبة ذاتك ومعرفة صفاتك. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك الكريم صلى الله عليه وسلم وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا وسندنا وطبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Jazakallah khair. Og så bønnen vi var sammen. Om 5 minutter er der azan, så I kan gøre ud i mellemtiden, og så beder vi os, så er vi færdige.